meget kan ske på 30 minutter. Som dengang vores nabo havde haft indbrud, mens de var på ferie. Kan jeg hjælpe dig med noget? Kun 30 minutter efter, at deres nevø havde været der og vandt planter. Jeg er deres nevø. Nevø fra Australien. Og jeg har lovet lige at vande deres planter, mens de er på ferie. Okay. Men altså, jeg er kommet afsted med den forkerte nøgle, så... Prøv lige at vente lidt. Jeg tror faktisk... Ja. Jeg har også en ekstra nøgle. Ja, den virker stadig. Ja, du kan bare smække, når du er færdig. Var det Mikkel? Ja, Mikkel. Tak. Jo. Flink fyr. Men det her er anderledes. Meget anderledes. Mit liv er vendt totalt på hovedet over de sidste 30 minutter. Banke, banke på. Du kan bare tage plads, Markus. Må jeg ikke få et lille smil i dag? Markus? Peter? Kom du med mig. Ja. Tak fordi du kom så hurtigt, Markus. Jeg har fået nogle svar fra dine tests fra tidligere i dag, og de er sådan en karakter, at jeg ikke kunne vente til næste uge med at se dig. Vi har fundet ud af, hvorfor du har været så træt for tiden. Du lider af terminal hypnosynaptisk kollaps, eller THK. Det er en sjælden neurologisk sygdom, hvor hjernens søvncenter degenererer så voldsomt, at en ny søvncyklus vil medføre totaltab af autonom hjernefunktion. Det er en enorm sjælden sygdom. Patienten må holde sig vågen for enhver pris. Vi ved fra de få indrapporterede sager, der findes, at patienten en aggressiv form af dødelig søvnløshed som fatal familial insomnia. Og så rammer den præ-Bøtzinger-komplekset, som styrer den ubevidste vejrtrækning under REM-søvn. Præ-Bøtzinger-komplekset, søvnforstyrrelser, nedbryder perioden hurtigt forbindelsen mellem de søvnaktive. Markus, du dør næste gang du falder i søvn. Så nu står jeg her. En dødsdom senere. Jeg ved ikke lige, hvad der skal ske. Ja, præcis. Nej, altså det er da for meget. Hvad? Er det tredje dag i streg nu, eller? Det er sjovt, alt det, man tager for givet. Altså, jeg troede, det var de store ting, man ville huske. Ja, igen. Men det er jo det her, jeg kommer til at savne. Det er rigtigt, altså. Hverdagen. Lige præcis. Nej, altså helt ærligt. Hvor svært kan det være, så sæt dig det ur lidt før, ikke? Altså sådan, eller gå i seng tidligere. Ja, lige præcis. Det kan da ikke være så svært. Præcis. Nej, manden har jo ikke nogen børn. Hej unger. Hej. Far, må vi ikke gå sove i fjernat? Og lige i aften er ikke så godt. Ja. Far, hvornår skal vi spise egentlig? Der går ikke så lang tid, tror jeg. Mor, hun er i gang. Det tænker jeg. Ja, det håber jeg. Præcis.
Ja. Det må vi se på. Præcis. Skal? Det er sandt. Det skulle jeg gøre uden dig. Ej, undskyld. Det var lige Markus. Ja. Og så de reddede mig for at salte maden med sukker. Præcis. Ja, Markus, vil du ikke lige dække bord? Tak. Jeg synes, vi skal tage et møde med Hanne i morgen. Og så... Ja. Ikke de glas, Markus. Det har jeg også sagt. Selvfølgelig. Nej, jeg synes bare... Hun har jo ret. Jeg ved det godt. Hun har jo faktisk sagt det ret mange gange efterhånden. Jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor vi har de her glas. Vi må aldrig bruge dem. Jeg kunne i hvert fald aldrig finde på at købe noget, jeg ikke skulle bruge til noget. Det er en tartelettang. Ja, til tartelet. Nå ja, forresten. Hvordan gik det hos lægen i dag? Det gik udmærket. Har han givet dig en recept på de der Red Bulls, eller hvad? Ja, nej. Det gik fint. Det var fint. Der var ikke noget nyt. Nå. Hvad med din dag? Hvor lang tid har du? Jamen, det gik så, som det plejer. Thor, han var jo så forsinket igen. Hvordan fortæller man sine børn, at far skal dø næste gang han sover? Nu må Hanne simpelthen tage et snak med ham. At det vil skræmme dem fra nogensinde at falde i søvn igen. Det kunne selvfølgelig være min sidste lille hævn til Maria. For alle de gange, hun har holdt mig vågen med hendes vrikkende bagdel. Skal jeg blive lidt ved? Min dag, den har jo været helt fantastisk. Det startede jo med, at Måske man ikke siger det til dem. Måske man bare er der. Så må jeg sørge for, at deres sidste minde af deres far ikke er far, der græder. Give Skrabbeskoven kulør for deres skyld, og de var meget lykkelige. Og hele familien var lykkelige, til den var det. Slut, brudt finale. Så skal vi sove. Godnat. Hey du glemte mig. Nå. Godnat, skat. Så godt. Godnat, far. Ses morgen, skat. Godnat, skat. Så godt. Skat, du kan da ikke sove med alle dem der, du får tyllet, hva'? Far? Du ikke godt falde i søvn herinde? Nej, det er ikke så godt i aften. Men hey, vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Så godt. Så godt. Markus? Hvad laver du? Du ryster helt, jo. Hvad sagde lægen? Lægen sagde, at jeg dør næste gang jeg falder i søvn. At du dør næste gang, du falder i søvn? Jeg falder i søvn, ja. Og det må du vist have misforstået, skat. Nej, det hedder terminal hyposandwich-kollaps. Eller sådan. Det er mega sjældent. Det går på dit autoimmune respirationscenter. Det angriber Per Bøtzinger. Og så der sker alt muligt. Altså, okay. Han sagde virkelig mange ting. Ja, han gjorde. Og det lyder som om, du har haft en virkelig lang dag. Ja. Ja. Nu går vi i seng, ikke? Og så snakker vi om det hele i morgen. Ja. Ja. En dag ad gangen. En nat ad gangen.
Markus, Vi mangler kaffe. har du siddet der hele natten? Ja. Altså, jeg kan jo ligesom ikke falde i søvn. Okay. Der er virkelig mange ting, der de skal have styr på. Okay, altså, hvad gør vi med børnene? Hvordan sikrer jeg dig, eller bare huset her? Ja, det hele. Jeg tror faktisk på det, lægen sagde. Jeg ved, det var det, lægen sagde. Altså, han sagde THK eller sådan et eller andet. Okay, måske ikke ordret. Men det var det, han sagde. Markus. Nej, okay. Hvad nu, hvis jeg så lige pludselig drætter om? Falder i søvn? Dør? Så sidder du her og har ikke troet på mig. Jeg kunne godt tænke mig, at vi får samlet nogle mennesker. Vi er nødt til at få folk herover. Jeg skal have sagt et ordentligt farvel. Og børnene skal ikke vide noget. Nej, så tør de jo aldrig falde i søvn igen. Altså, mener du seriøst? Ja. Prøv, du kan tro på mig, eller du kan lade være. Jeg har brug for, at vi gør det her. Sammen. Okay. Så gør vi det. Men Markus, så skal du også love mig, at hvis du overlever næste gang, du falder i søvn, så søger du hjælp hos en psykolog. Ja. Ja. Godt. Ja. Godt. Godt. Hej Markus, hvad så? Roald, hej. Velkommen til. Sid ned. Okay. Roald, jeg var hos lægen i går. Og jeg har fået konstateret det, der hedder THK. THK? Ja. Har du boldet udenom? Nej. Det hedder terminal hypnosynaptisk kollaps. Det er min hjerne, der slår ud næste gang, jeg falder i søvn, og på den måde så slukker den for resten af kroppen. Næste gang jeg falder i søvn, så dør jeg. Er du sikker? Du ser helt smadret ud. Det er en ret aggressiv form for dødelig søvnløshed, og ja, altså, de har ikke fundet nogen kur endnu, så det er, hvad det er. Er du klar over, hvor skadelige de er for dig? Altså, det er simpelthen hjernens søvncenter, der degenererer så voldsomt. Ja, dødelig. Men det lyder jo som noget fra en film. Ja. Altså, til sidst så går det jo i thalamus, som jo så stille og roligt vil slukke kroppen ned og stoppe med at trække vejret i bevidst. Der findes kun 3 andre registrerede tilfælde i hele verden. Den kender jeg godt, den sygdom. Gør du? Jeg er faktisk sindssygt glad for, at vi fik gjort det her. Det er nogle gode afskeder. De fleste af dem.
Giv mig lige den der Red Bull. Okay. Hvad laver du? Hvis det her virkelig er rigtigt, så holder jeg mig vågen sammen med dig. Sidst vi var vågne klokken 3 om natten. Det var lidt noget andet. Godt. Jeg tror faktisk, at testamentet er klar nu. Fik du egentlig snakket med præsten? Det tror jeg er det eneste, vi mangler. Gud, banken, den skulle jeg også lige ringe til. Det må jeg lige gøre, når de åbner. Skal du have mere kaffe? Jeg tror mig, Nej. Der må sgu da være et eller andet, vi kan gøre. Du kan ikke... Der må da være en kur. Du kan da fandme ikke bare dø. Nej. Jeg kan ikke det her uden dig. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Det er ikke okay. Nu siger vi bare, at du vågner i morgen. Og så laver jeg den bedste morgenmad nogensinde til os. Jo, selvfølgelig. Vi lægger os, og så siger vi ses i morgen. Ja, det gør jeg. Godt. Hvad laver I? Nej, ikke noget. Hey, hvad siger I egentlig til at komme ind og sove sammen med os i dag? Ja. Godt. Må du også godt få tips? I må få alle de chips, I vil. Yeah. Måske handler det ikke om at finde en måde at holde sig vågen for evigt. Måske handler det bare om at være lysvågen. Lige nu. Så tror jeg faktisk, vi er klar. Nå. Jeg ser mine børn spise slik og kaste med puder. Maria gør, hvad hun kan. Og jeg elsker dem.